I den her video vil jeg vise en fremgangsmåde, man kan anvende for at afsætte linjer i Trimble Sideworks eller afsætte søm på galger i Trimble Sideworks. Jeg anvender her en simulator og har af nemhedsskyld sat den op til at bruge en GNSS til afsætning i praksis. Jamen så vil det være en totalstation, man vil anvende, hvis man skulle afsætte søm på galger til en bygningsafsætning. Men her i simulatoren gør det lidt nemmere. Jeg har indlæst nogle punkter heroppe, de ligger heroppe, og jeg har også nogle stationer her, som jeg kunne ansætte, sættes totalstationen op i. Jeg starter lige med at zoome ind på de her fire punkter her, vælger zoom-toolet her og markerer området, der skal zoomes ind på. De her fire punkter definerer bygningshjørnerne på en kvadratisk eller en rektangulær bygning. Punkterne kan være punkter, der er overført fra MicroStation som punkter, eller endnu bedre, at man har overført det som en DXF-fil, fordi så vil vi få linjer med. Jeg vil starte her med at definere mine paneler herover, og det panel her, der vil jeg gerne have vist lightbar, så jeg kan få vist min offset imellem koden, designkoden og min kode af på målepunkterne eller afsætningspunkterne, og det vil sige koden på spidsen af GNSS-antennen. Jeg har selvfølgelig valgt heroppe at sætte antennehøjden til den aktuelle antennehøjde, og der skal vi lidt mærke til, om det er målt for release eller hvor det er henne. Godt. Nu skal jeg i gang med at afsætte. Og der går jeg ind her og vælger her ved burgerbaren her, vælger set out, og her vælger jeg så, at det skal være en linje, jeg skal afsætte. Heroppe kan jeg også vælge, at det er plan, jeg skal afsætte, altså en overflade. Men jeg vælger linjer her, og så skal jeg udpege linjen. Afsætningsmetoden her vil være ligesom ved ortogonal afsætning eller opmåling, hvor vi har et fodpunkt op perpendikulær. Jeg skal starte med at udpege målelinjen. Først starten på målelinjen, og derefter afslutningen på målelinjen. Og så siger jeg accept. Så kan vi se her, at målelinjen starter her, det at pilene går i den retning her, og den har markeret linjen. Jeg kan vælge at give linjen et navn, men det behøver jeg ikke, så jeg siger bare accept her. Og igen siger jeg accept. Sådan der. Nu placerer jeg så her min prismestok eller min antennestok her i nærheden af. Så kan jeg se, hvordan jeg står i forhold til mållinjen. Og Chenitz her, hvis jeg prøver at gå tættere på her, det vil se, at det er simpelthen mit fodpunkt. Minus, hvis jeg er bag ved linjen, startpunkt, og plus her, hvis jeg er foran startpunktet. Mit off her, det svarer til min perpendikulær, og vi ser, at jeg er til venstre for, så den hedder minus 4. Går jeg ned her, vil vi se, at så hedder den plus. Nu skal vi forestille os, jeg skal lige have skruet ned for den lyd der. Sådan her. Nu skal vi forestille os, at vi har placeret en galge her bagved. Den kan jeg selvfølgelig have placeret også ved samme måde her, men der vil man typisk jo markere punkterne og så placere galgerne i en fast afstand bagved punktet. Jeg vil så rykke min antennestok op på galgen her, og ja, her var jeg heldig at ramme lige præcis inden for nogle få millimeter.
og så vil jeg placere sømmen. Så det jeg skal have, det er, jeg skal vil faktisk være ligeglad med mit fodpunkt her, altså change, men mit offset her skal jeg have tæt på 0. Jeg kan anvende også her min den her lightbar til at vise, om galgen nu står i den korrekte kode. Og det skal jo så være koden for overkant fundament, for eksempel hvis det er en bygningsafsætning. Når jeg har placeret punktet der, så kan jeg indmåle punktet. Og i det her tilfælde så er jeg ud over tolerance. Det er fordi, at mit at jeg er bag ved linjen, så jeg siger accept. Og så har jeg gemt punktet. Så kan jeg så flytte videre til næste punkt herovre ved den her side af galgen, og så vil princippet være det samme. Så, og derved vil jeg så sætte et søm på den her rile herovre på galgen, og den rile herovre. Bagefter skal jeg så ind og vælge en ny linje. Det afslutter min video omkring afsætning i Trimble Sideworks. Afsætning af søm på galger eller linjer.